Velkommen til videoen. Mit navn er Christian. På det seneste, der er 7.800 flere danskere blevet det, man kan kalde dollarmillionærer. Det svarer til, hvis du har en formue på lige omkring 6,3 millioner kroner, sådan som kursen i hvert fald er pt. Og det betyder så, at der pt. Er nu omkring 112.000 dollarmillionærer i hele Danmark. Men hvad er det så, at de her personer de rent faktisk har investeret i? Og hvad kan du gøre, hvis du ønsker at blive dollarmillionær, eller bare ønsker at få en rigtig stor formue gennem investering? Det skal vi se på i den her video, og det er altså også for dig, der måske ikke har nogen penge investeret pt. Altså du starter fra 0 kroner. Kan du så rent faktisk nå at blive dollarmillionær? Jamen det vil du finde ud af i den her video. Husk som altid lige at smide et like efter den her video, det hjælper nemlig min kanal rigtig meget. Og gør du det ikke i forvejen, så tryk også lige på abonner-knappen. Jeg udkommer med videoer hver eneste uge, der kan hjælpe dig med investering og privat økonomi. Men lad os prøve at så se lidt nærmere på nogle af de her tal, og måske finde ud af, hvordan du også kan blive dollarmillionær. Den her historie om de ekstra mange dollarmillionærer, der er kommet i Danmark, det var en, jeg fandt inde på finans.dk. Og herinde der beskriver man lidt omkring det, hvad der egentlig er årsagen til, at der er kommet så mange flere dollarmillionærer i Danmark, fordi den her stigning, den er faktisk lidt unaturlig i forhold til, hvordan det har set ud førhen. Og det, de så betegner som de her dollarmillionærer, jamen det, som de skriver, det er folk, der har de her 6,3 millioner kroner. Så skriver de godt nok, at det er i frie midler i artiklen, men et andet sted i artiklen, der skriver de, at det er folk, der har en investerbar formue på over 6,3 millioner kroner. Så jeg tror, at det, man kan udlede lidt af det her, det de egentlig prøver at sige, jamen, det er, at det er folk, der har 6,3 millioner kroner, som de højst sandsynligt har investeret, men de penge, de har investeret for, det er altså penge, der kommer fra frie midler, og for eksempel ikke pensionsmidler. For jeg tror, det er rimelig sikkert at sige, at der ikke er 112.000 mennesker i Danmark, der har 6,3 millioner kroner stående for på deres bankkonto. Det tror jeg vil være rimelig usandsynligt. Så jeg tror, vi skal udlede lidt, at det er det her med, at folk, der har 6,3 millioner kroner, blandt andet i sådan noget som aktier, og de penge, de har investeret, jamen det er sådan nogle, der kommer fra frie midler. Og som de skriver, grunden til den her rigtig store stigning, jamen det er, at det er hjulpet rigtig godt på vej af C25, der har haft et rigtig godt år, både i 2021 og i 2020. I 2020, der så C25 en stigning på lige omkring 34%. Og der er altså rigtig mange i Danmark, der har rigtig stor eksponering mod C25-indekset. Og det er så også derfor, vi kan se, at der er endnu flere, der er kommet i den her kategori som dollarmillionærer, fordi der nemlig har været så mange, der har haft så stor eksponering mod C25-indekset. Men hvad er det så, du selv kan gøre? Måske du gerne vil i gang med investering, eller du måske allerede er i gang, så vil jeg i hvert fald her komme med nogle forskellige råd, der kan hjælpe dig godt på vej til dit investeringseventyr og sørge for, at du måske en dag kan blive dollarmillionær. Men før man overhovedet går i gang med at investere sine penge, så er der noget, man skal sørge for at have styr på, men noget, som rigtig mange negligerer lidt, og det er det at have sig en nødfond. Men hvad er en nødfond så? Jo, en nødfond, det er penge, du har stående på en konto et eller andet sted, som du ikke rører, som bare er en backup for, hvis der kan komme nogle uforudsete udgifter. Og hvad kunne det for eksempel være? Noget af det mest essentielle, det kan være sådan noget som, hvis man for eksempel mister sit arbejde. Altså du har lige pludselig en fast indtægt, du er vant til at have styr på, men så lige pludselig så mister du den indtægt, eller du går måske ned i indtægt, og det gør så, at du lige pludselig måske ikke kan investere, som du ville skulle normalt set. Derudover så kan det også være sådan noget som en uforudset regning, der lige pludselig dukker ind ad døren. Her er det også rigtig vigtigt, at du har nogle penge, som du har stående et eller andet sted, til netop sådan en uforudset ting, som en uforudset regning. Fordi det duer ikke, at du lige pludselig skal til at så sælge ud af dine eventuelle investeringer. Så det er rigtig vigtigt at have nogle penge, have en lille buffer et eller andet sted til nogle af de her uforudsete udgifter. Det kan også være sådan noget med sygdom. Det kan være noget, hvis der sker et eller andet med ens børn, eller man måske får et barn. Fordi så kommer der jo lige pludselig nogle flere udgifter forbundet med det her. Og der kan være en lang række andre ting. Altså alle de her ting, vi ikke rigtig kan forudse. Det her, der kan komme lige pludselig, og som er lidt svært egentlig at planlægge. Derfor er det rigtig vigtigt at have den her bufferkonto til nogle af de her uforudsete udgifter. Men hvor meget skal man så have stående på sin nødfond? Det kan jo selvfølgelig variere fra person til person. Det, der er vigtigt, det er, at man har styr over, hvor mange penge man egentlig bruger på månedlig basis. Så hvis du for eksempel bruger, lad os bare sige, 10.000 kroner om måneden på alt fra husleje, faste udgifter, mad, diverse osv. Og så skal du så tage det beløb og gange det med 3-6 gange. Man anbefaler, at man har penge stående på en konto, der kan dække ens forbrug fra 3-6 måneder. Personligt selv så
foretrækker jeg at have en konto, hvor man har op til 6 måneders forbrug, så man ikke nødvendigvis bliver så stresset, hvis man lige pludselig står og mister en stor indtægt, og så er man nødsaget til at panikke, fordi man måske kun har 3 måneder. Så have en konto, hvor der er penge stående, som kan dække dit forbrug i op til 6 måneder. Det er essensen af det at have en nedfond. Det næste, man skal sørge for at have styr på, inden man går i gang med at investere, det er at have styr på sin gæld. Der er forskel på, om en gæld er god, eller om en gæld er dårlig. En god gæld, det kan for eksempel være, hvis du er ejendomsinvestor, du har lånt nogle penge i et realkreditlån, for eksempel til at købe en ejendom, som du så lejer ud til nogle personer, og så får nogle lejeindtægter. Hvis det er sådan, at de lejeindtægter, du så får, det i alt svarer til, at du faktisk får flere penge af at have det her lån, så er der tale om en god gæld. En dårlig gæld, jamen det kan jo være sådan noget som, hvis du har et forbrugslån, et kviklån, et billån, det kan man også definere, kan være en dårlig gæld. Det kommer også lidt an på, hvad den her bil bliver brugt til. Hvis det her billån er med til at sørge for, at du kan få flere penge ud af det, f.eks. hvis du bor langt ude på landet, så har du måske nødvendigvis brug for en bil, og ved at have den her bil, så er du i stand til at få en indtægt, som så gør, at den her gæld rent faktisk genererer dig penge i en eller anden forstand. Det er den måde, man kan gøre forskel på god og dårlig gæld. Så hvis du har den her dårlige gæld, så er det rigtig vigtigt, at man sørger for at få afviklet den her. Så har man nogle forbrugslån, nogle kviklån, så se at få afviklet dem, fordi de har også ofte nogle rigtig høje renter, der gør, at det rent faktisk ikke kan betale sig, og så udskyde de her betalinger. Næste punkt, det er noget, vi også har været lidt inde over, det er, at man skal have et overblik over sine udgifter. Netop som vi snakkede om i forhold til ens nedfond, så er det vigtigt, at man har styr på, hvad man egentlig rent faktisk bruger sine penge på. Fordi har man et overblik over det, så har man også et overblik over, hvor mange penge man rent faktisk kan investere for. Så gør dig selv den tjeneste og skriv ned på et papir, skriv ned i et Excel-ark, samtlige af de udgifter, du har hver måned, eller måske på et helt år. Fordi for eksempel, når vi har sådan noget som forsikringer, de bliver betalt på årlig basis ofte. Og så dividerer det ud på månedsbasis, så du har et nogenlunde overblik over, hvad har du egentlig af udgifter på en hel måned, og så endnu bedre at se på, om du egentlig kan skære nogle af de her udgifter fra, fordi jo flere penge du kan investere, jamen naturligvis jo hurtigere kan du så også nå at så blive rig på at investere i aktier for eksempel. Og husk på, det handler jo ikke om, hvor mange penge du tjener. Ja, selvfølgelig er det jo sådan, at en der er læge oftest vil få flere penge mellem hænderne, end en der er ufaglært. Men det man populært siger, det er, at det handler ikke om, hvor meget du tjener, men hvor meget du sparer. Rigtig mange, som har de her rigtig høje uddannelser og har de her rigtig høje betalte jobs, de har oftest også rigtig høje udgifter. For eksempel fordi de skal have en stor bolig, de skal måske have 2 dyre biler og alle de her ekstra ting, der er forbundet med at have et højt betalt job ofte. Så rigtig tit så ser man tit, at folk, der har rigtig høje indtægter, jamen fordi de har så store udgifter også, jamen så mange gange så vil de måske have det samme beløb at investere for, end en, der måske bare er kassedame nede i Netto for eksempel. Så det er rigtig vigtigt at have fokus på sine udgifter, finde ud af, hvad kan man skære væk, hvad er overflødigt, og så på den måde få et overblik over, hvor mange penge kan jeg så komme til at investere for. Og når du så har styr på alt det her, så er det, at du kan begynde at så investere dine penge. Og det, der er rigtig vigtigt, når du investerer, det er, at du sørger for at sprede dine investeringer. En fejl, som rigtig mange begår, noget jeg ofte citerer, det er, at folk kun investerer for eksempel i et enkelt firma, fordi de har rigtig store forhåbninger til det her ene firma, hvor det selvfølgelig kan komme til at gå rigtig godt, men det kan også komme til at gå rigtig dårligt. Så det er rigtig farligt at lægge alle æg i en kurv for at bruge et godt udtryk, netop det, at du kun investerer på én enkelt spiller på markedet, eller måske på få spillere. Jeg tror, der er rigtig mange derude, der synes, at C25 er en god ting at investere i. Ja, det er det også. Men det at for eksempel gå 100% ind i det danske marked gennem C25, det er også noget, man vil kategorisere som rigtig risikofyldt. Danmark udgør under 1% af det globale aktiemarked. Så ved kun at investere i C25, jamen så får du altså ikke en særlig stor spredning af dine investeringer. Og det er noget, der er rigtig risikofyldt, når det kommer til det her med investering. Hvis vi ser på det overordnede globale aktiemarked, som jo har eksisteret i over 100 år, så har aktiemarkedet sådan gennemsnitligt leveret et årligt afkast på omkring 7-8%. Så derfor giver det god mening for mig, og det giver også rigtig god mening for rigtig mange andre, og så sprede sine investeringer så meget, at du kan nå det her gennemsnitlige årlige afkast. Der er jo ikke noget, der er garanteret, men det er altså en rigtig god måde at så investere på det her med at sprede dine investeringer så meget som muligt, sådan så du måske kan nå et overordnet globalt aktiemarked. Der er år, hvor det går dårligt, der er år, hvor det går skidt, der kommer finanskriser, det kan vi ikke undgå, men altså over en periode på de her 100 år, så har vi set, at aktiemarkedet, det globale aktiemarked, har haft den her gennemsnitlige årlige stigning på 7-8%. Og lige for at skitsere det her, her der kan man se S&P 500, det står for 500 af de største virksomheder over i USA. Det er oftest et indeks,
et aktieoverblik, som mange de bruger, når man skal se lidt på, hvordan det overordnede aktiemarked er. Fordi USA er en rigtig stor spiller på det overordnede aktiemarked. Og sådan som udviklingen er i USA, jamen det er oftest en meget god indikator for, hvordan det sådan gennemsnitlige overordnede aktiemarked er. Og som man kan se her, S&P 500, gennem historien, der er rigtig mange år, hvor det er gået rigtig godt, hvor det er gået i plus. Der er selvfølgelig også nogle år, hvor det er gået mindre godt. Men altså gennemsnitligt over en periode på de her små 100 år, jamen så har aktiemarkedet altså leveret de her 7-8% i gennemsnitlig årlig afkast. Og hvad betyder det så i kroner øremæssigt? Lad os prøve at så tage nogle eksempler. Lad os prøve at tage et eksempel med 8% i gennemsnitlig årlig stigning, og så se, hvor meget henholdsvis 1.000 og 3.000 kroner investeret om måneden kan blive til efter en periode på 40 år. Millioner kroner, det er hvor meget de 1.000 kroner vil være vokset til, hvis man altså investerer dem i det her 8% marked over en periode på 40 år. Hvilket er en rigtig stor udvikling for bare de her 1.000 kroner, man lige undværer om måneden for at kunne få så stort et beløb efter 40 år. Og hvad så hvis vi nu tager 3.000 kroner om måneden i stedet for, hvor meget bliver det så egentlig til efter 40 år? Jamen så løber vi altså op i et beløb på omkring 9,6 millioner kroner. Så det kan altså blive til rigtig mange penge, når man vælger så at investere nogle penge og gøre det på en månedlig basis. Det her, det var jo som sagt bare, når vi tog udgangspunkt i det her gennemsnitlige aktiemarked, som historisk set har leveret de her 7-8% om året. Nu snakkede vi jo før om S&P 500, altså de her 500 største virksomheder over på det amerikanske marked. Det er faktisk sådan, at de seneste 40 år, for lige at bruge det her eksempel, der har det rent faktisk leveret 12% i gennemsnitlig årlig stigning. Så hvis du investerede 3.000 kroner om måneden de sidste 40 år i S&P 500, hvor meget vil det så være blevet til? millioner kroner. Det er altså, hvad du vil have fået ud af at investere 3.000 kroner om måneden i S&P 500 de seneste 40 år. Så man kan se her, at den her procentstigning, altså bare den stiger lidt, det gør altså bare, at beløbet stiger eksplosivt rigtig meget mere. Så det at investere penge i aktier, det kan altså blive en rigtig lukrativ forretning for langt de fleste. Og det her, som sagt, det var S&P 500, som jo i en eller anden grad siger meget om det gennemsnitlige overordnede aktiemarked. Så pointen med det her, det er, lad være med at tro, at man kan blive millionær ved bare at investere i enkelt firma. Det at sprede sine investeringer ud over en masse forskellige virksomheder, det kan altså meget let gøre dig til millionær på den lange bane. Og hvad gør du så rent praktisk, hvis du skal have eksponering mod det her overordnede aktiemarked? Hvordan får du eksponering mod så mange forskellige virksomheder, at du kan sige, at du har en portefølje, hvor du rent faktisk får eksponeringer mod hele verdens aktiemarked? Det du kan gå ind og gøre, det er at købe det, der hedder en indeksfond. Og en indeksfond, det betyder bare egentlig, at du køber et enkelt værdipapir, og så det ene værdipapir, jamen, der kan du så få eksponering mod flere hundrede og nogle gange flere tusind forskellige selskaber. I Danmark så opererer man primært med to typer af indeksfonde. Man opererer med det, der hedder en investeringsforening, som er lidt en dansk udgave, og så opererer man med det, der hedder ETF'er, som er en udenlandsk løsning. Der er store forskelle på de her to måder at så investere på, altså de her to måder at så investere i indeksfonde på. Men det produkt, du får, jamen det er altså det samme, så at sige. For eksempel lad os tage en dansk investeringsforening som Sparindex Index Globale Aktier, og så en ETF fra iShares, der hedder ACWI. Ved at investere i henholdsvis den ene og den anden, der får du altså eksponering mod stort set de samme virksomheder over hele verdens aktiemarked. Det er både udviklede lande, altså lande som Danmark, europæiske lande, Japan, Australien osv. Og så er det altså også det, man betegner som emerging markets lande. Det er de her lande, der er lidt under økonomisk udvikling, som for eksempel Kina, Indien og sydamerikanske lande. Altså et godt udsnit af hele det globale aktiemarked, det kan du altså få eksponering mod ved både at investere i den her investeringsforening for Sparindex, men også den her ETF fra iShares. Jeg vil ikke gå i dybden i den her video med de helt store forskelle på de her to måder og så investere i indeksfonde på. Det har jeg lavet en separat video til, så den kan du tjekke ud. Den har jeg lagt et link til ned i beskrivelsen, hvis du vil blive lidt klogere på det her. Men altså det at investere i indeksfonde, det er altså en rigtig let og god måde at så få en bred investeringsportefølje, for på den måde at så få et gennemsnitligt markedsafkast, men også for at sprede sin risiko så meget som muligt.
Og det her, det bringer os så frem til det sidste punkt, det er, at man skal tænke langsigtet. Som vi jo så i det her med eksemplet med for eksempel de 8%, jamen så er det altså over rigtig lange perioder, man skal tænke. Det er meget sjældent, at der er nogen, der har succes med at så investere på den meget korte bane. Der kommer jo tit nogle eksempler på nogle af de her firmaer, som har klaret sig rigtig godt på kortere perioder, for eksempel Apple og Amazon. Men lige for at tage sådan noget som de her, det er jo sådan nogle internetvirksomheder. Tilbage i starten af årtusindskiftet, der havde vi det, der hed dotcom-crashet. Det var en periode, hvor der opstod så mange nye internetbaserede virksomheder, fordi internettet det blev så udbredt på det her tidspunkt. Men den her dotcom-bubble, som man også kaldte den, det crashede altså, hvilket resulterede i, at tusindvis af internetvirksomheder de gik konkurs, og der var altså rigtig mange mennesker, der mistede penge, rigtig mange, der mistede de her penge, de havde lagt i investeringer. Så er der selvfølgelig dem, der var mere heldige, der investerede i sådan noget som Apple og Amazon. Og de vil måske sidde og sige, at jeg er rigtig glad for, at jeg investerede i Apple og Amazon og ikke investerede i brede indeksfonde, fordi så ville jeg ikke have fået lige så meget ud af det. Ja, men der sidder også rigtig mange flere mennesker, som investerede i nogle af de her tusindvis af virksomheder, som gik konkurs, som nok har en lidt anden mening. Så ja, der er mulighed for, at du kan tjene rigtig mange penge på den korte bane, men sådan rent statistisk, så vil langt størstedelen af dem, der går ind og investerer i aktier, de vil altså få mest ud af og så investere i de her brede indeksfonde, og så investere rigtig langsigtet. Hvad er jeres strategi, når det kommer til investering? Investerer I i indeksfonde, eller foretrækker I investere i enkeltvirksomheder? Skriv rigtig gerne jeres strategi nede i kommentarfeltet. Har I nogen forslag til fremtidige videoer her på kanalen, så må I også meget gerne skrive det nede i kommentarfeltet. Rigtig mange af de videoer, jeg laver her, jamen de er lavet på baggrund af forslag, der kommer fra jer derude. Husk som altid lige at så smid et like efter videoen her. Det hjælper min kanal rigtig meget. Mange tak, fordi I så med. Til vi ses igen næste gang, kan I have det rigtig godt. Hej.